min historie tager udgangspunkt i Colombia, hvor mødet med faktisk mit første møde i med Sydamerika. Vi starter i Bogotá på anden dagen, og vi har vandret rundt op i bjergene. Bogotá er en rigtig, rigtig flot by, så vi har brugt det meste af dagen på at vandre rundt op i bjergene og have den her helt exceptionelt flotte udsigt. Efter det tager vi så ned i downtown for at få noget mad. Ender med at få et par øl også, og det ender faktisk med at blive aften, og det ender med at blive mørkt. Og det er sådan lidt vores første møde i Sydamerika. Vi begynder at blive sådan en lille smule utrygge omkring situationen. Det er en stor by, 4 millioner mennesker. Hvor langt er vi fra Forsorgsel? Det ved vi faktisk ikke. Vi går hen og spørger en lokal fyr, der arbejder på en restaurant. Ved du, hvor den her adresse er? Ved du, hvor det her hostel ligger? Og det vidste han så tilfældigvis godt. Han ender så med at følge os op til vores hostel, selvom han har mad med, han skal dele ud. Det er en times gang derfra, men han vælger simpelthen at tage os med, eller følge os op til vores hostel. Fuldstændig kvit og frit. Og det var et helt fantastisk møde med et andet menneske og en venlighed, som man ikke rigtig finder herhjemme på den samme måde. Så det er en af de historier, der står skarpest. Udover selvfølgelig at møde den virkelig, virkelig flinke lokalbefolkning, så kan jeg helt klart anbefale, at man bruger tid på den karibiske kyst i Colombia. Den har de helt flotte strande, den har sindssygt flotte nationalparker, og så har den rigtig flotte store byer, der immer er historie og tradition. Jamen, altså, op på den karibiske kyst, der har vi Cartagena, som er en helt eksempel flot storby. Det er generelt i Sydamerika ikke sådan garante for storbyer, men jeg synes, det er en af de storbyer i Sydamerika, der har en masse at vide på. Både historier, kulturelt og også noget natur. Så har vi en nationalpark, der hedder Tarhuna Park, hvor du har det klassiske 5-dags-trek, som er et 5-dags-trek ude i junglen, hvor man så vandrer ud til den glemte by, som de fandt for 50 år siden, og den er 1000 år gammel.